Her har vi Lars. Lars er 26 år gammel og er i sit bedste velgående. Han var i turen byen, hvor det ender med, at han kommer op og slås. Modstanderen omkommer efter et slag, da han vælter om og rammer brostenene, så han brækker nakken. Lars bliver sigtet og anholdt umiddelbart efter slagsmålet, hvorefter han tilbringer sin tid i et arresthus. I et arresthus bliver den anholdte indsat indtil dommen er afsat. Der er 38 arresthus fordelt over hele landet, hvor der er plads til ca. 1600 sigtede. I henhold til paragraf 71 stykke 3 skal enhver person, som i Danmark tilbageholdt til politiet, stilles for en dommer inden for 24 timer. Dette retsmøde kaldes et grundlovsforhør. Dommeren beslutter ved en kendelse, der er begrundet, om den sigtede skal løslades eller varetægtsfængsles. Ifølge paragraf 237 skal den, som dræber en anden, straffes for manddrab med fængsel fra 5 år og indtil på livstid. Lars står derfor over for en fængselsdom. I mellemtiden er Lars varetægtsfængslet, mens undersøgelsen er i gang. Man finder ud af, at Lars blev provokeret af en anden part. Det var ikke hans intention at slås. Desuden er faldet et uheld. Grundet disse omstændigheder sigtes Lars for 6 års ubetinget fængsel samt 2 års betinget fængsel. Han skal derudover betale en bøde på 65.000 kroner til den afdødes familie. Lars kan ikke komme direkte i fængsel, da fængslerne i Danmark tit er overbelagte. Overbelagt vil sige, at der er for mange fanger i forhold til pladser. Her i Danmark er et fængsel overbelagt, hvis 99% af pladserne er optaget. Oftest vil der gå et par måneder, før en plads er ledig. Under normale omstændigheder ville den dømte i dette tidsrum gå frit rundt, medmindre der er særforbehold. Men Lars har grundet sin dom på 6 år og manddrab ikke ret til at gå frit rundt. Han skal derimod varetægtsfængsles. For i henhold til retsplejeloven paragraf 762 stykke 2 kan en sigtet endvidere varetægtsfængsles, når der foreligger en særlig bestyrket mistanke om, at han har begået 1. En lovovertrædelse, som er undergivet offentlig påtale, og som efter loven kan medføre fængsel i 6 år eller derover. Mens Lars er varetægtsfængslet, sidder han igen inde i et arresthus, indtil en fængselsplads er ledig. Her er der allerede begrænsninger for, hvad Lars må og kan gøre. Blandt andet telefonsamtaler kun muligt i særlige tilfælde. Det er strafbart at have en mobiltelefon med i arresthusene, også for besøgende. Nu har Lars fået en fængselsplads. I Danmark har vi åbne og lukkede fængsler, hvor der er plads til ca. 900 i de lukkede fængsler og ca. 1500 i de åbne, og disse tal er stadig stigende. Forskellen på de her fængsler er sikkerhedsniveauet. De lukkede fængsler er i modsætning til de åbne, sikret både med en ydre ringmur, mikrobølger, tv-overvågning og med tremmer for vinduet. Både i det åbne og lukkede fængsel låses dørene for natten, så hvis man f.eks. skal på toilettet, skal man ringe efter vagten. Og hvis der opstår lignende eller andre situationer, kan det godt gå over 40 minutter før vagten er der. Udgangspunktet er, at frihedsstraf afsones i et åbent fængsel. Årsagen til anbringelse i et lukket fængsel kan være den dømtes farlighed eller manglende evne til at indgå i et friere fællesskab i det åbne fængsel. Normalt vil en straf på over 5 år medføre afsoning i et lukket fængsel. Derfor anbringes Lars i det lukkede fængsel. En typisk fængselscelle er på 6-9 kvadratmeter, alt afhængig af fængslets alder. Som udgangspunkt er det enmandsceller, dog gøres der også brug af dobbeltceller, hvis fængslet er overbelagt. I de fleste fængsler ligger cellerne side om side på en lang gang. Der er i fængslet fælles køkken, som man deler med de andre indsatte. Oftest med dem, der er i ens gang. Der er også fælles toilet og bad. Kun i enkelte fængsler findes der eget toilet. Når man er i fængsel, bestemmer man selv, om man vil være i gang, eller om man vil lave ingenting. For dem, der gerne vil arbejde, har man lavet forskellige beskæftigelsesmuligheder og arbejdspladser. Man kan vælge mellem forskellige arbejdsmuligheder, da fængslet har lavet forskellige samarbejder med lokale firmaer og uddannelsesinstitutioner. Derfor er det forskelligt fra fængsel til fængsel, hvad de kan tilbyde muligheder. Men man kan fx tage folkeskoleeksamen, mens man også kan komme i lære som blandt andet tømrer eller mekaniker. I Renbæk tilbydes der mange muligheder. Man kan arbejde som tømrer, mekaniker, smed, chauffør, i landbrug eller i butik. De indsatte får selvfølgelig penge for deres ydelser. De har en timeløn på 10 kroner. Herefter får de visse antal tillæg efter deres ansættelsesperiode. Mens man er i fængsel, kan man udover uddannelse og arbejde få hjælp gennem behandling. Der er flere forskellige behandlingsmuligheder. Blandt andet behandling mod misbrug, altså stoffer og alkohol, behandling mod vold og sexforbrydelser, psykologhjælp,
anger management og adfærdshjælp til at styre impulser, opførsler og tankegang. I Lars' tilfælde vil man tilbyde anger management, adfærdshjælp og psykologhjælp. Dem, der står for rehabilitering, er Kriminalforsorgen. Kriminalforsorgen har mange store opgaver, men hovedmålet er at sikre, at domstolens domme bliver fuldbyrdet i overensstemmelse med straffuldbyrdelsesloven. Dette skal ske med sikkerhed og kontrol, mens man respekterer de dømtes borgere og menneskerettigheder. Derfor er det vigtigt at støtte og hjælpe de dømte, blandt andet gennem uddannelse og hjælp til personlig udvikling, så de bagefter kan leve et liv uden kriminalitet.